metaller og ikke-metaller. Grundstofferne i det periodiske system kan groft opdeles i metaller og ikke-metaller. Det kan I se i det periodiske system bagerst i bogen. Men hvordan kan man se i praksis, at metaller og ikke-metaller er forskellige? I skal undersøge forskel i metaller og ikke-metallers egenskaber. Og det gør vi ved at undersøge forskellige typer metaller og ikke-metaller. Og til det skal vi prøve at lave sådan en opsætning her. Først skal man selvfølgelig prøve at pudse metallet for at se, om det har glans, metalglans. Hvis de har det, så er det nok metal. Hvis det bliver blankt. Hvis det ikke bliver blankt, så er det nok ikke metal. Det andet, vi kan gøre, det er at lave et elektrisk kredsløb, som vi skal lave lige om lidt. Lave den her opstilling med metallet og en strømforsyning og en pære og et ampermeter. Og hvis pæren eller ampermeteret slår ud, eller begge dele, så ved vi, at materialet eller metallet er elektrisk ledende. Og hvis det ikke gør, ja, så er det ikke elektrisk ledende. Og så til sidst, så kan man også prøve at se, om det er varmeledende. Fordi hvis det er et metal, så vil det også være varmeledende. Og så kan man så udfylde det her skema for de forskellige materialer. Forskellige materialer. Og så finde ud af, hvad for nogle der er metaller, og hvad for nogle der ikke er det. Så lad os prøve at kigge på den opstilling der. Jeg har min strømforsyning her. Jeg har et ledning her med et krokodilnæb. En ledning mere med et andet krokodilnæb. Der er forbundet til en fatning her med en pære i, som igen er forbundet til et ampermeter herover. Og vi har lidt forskellige ampermeter. Men ud fra det, jeg kunne måle, så er udslaget meget lille. Så det er måske sådan 0,01 ampere. Men altså det, vi kunne se om lidt. Ellers det vigtigste, det er bare at have den her. Fordi hvis den lyser, så ved man, det er elektrisk ledende. Og så har vi selvfølgelig sat den i vores strømforsyning på DC, altså for jævnstrøm. Og så skruer vi bare op for strømmen, når vi har et materiale, vi gerne vil undersøge. Så for eksempel lad os tage det her søm her. Vi sætter det ene krokodilnæb i, og det andet krokodilnæb i. Sådan der. Så det er forbundet. Så skruer vi op for strømmen her. Og så ser vi, om den lyser. Oh, det gør den sørme. Og hvis vi giver op ampermeret og skruer lidt mere op, den er kun på 5 volt, så skruer vi op på det maksimale for den her pære, som er 12 volt. Så kan vi se, at den lyser. Og der er et lille udslag, men det er virkelig, virkelig lidt. Det er sådan 0,01. Så næsten ingenting. Så nogle ampermeterne, de vil højst måske vise det, eller slet ikke vise det. Så prøver vi at tage et andet materiale, så skruer vi det ned først. Det var et søm, det her. Så det må være et eller andet form for metal, måske jern. Så tager vi den her sjove fætter. Sætter lige en krokodine på her. Og i den anden sted. Skruer vi op igen, gør ligesom før. Kigger om der sker noget, og det gør der sørme. Prøv at skrue helt op. Yes. Jamen, det må jo også være ledende så. Og det kunne godt lide noget kover på farven. Kover er jo også rigtig godt til at lede. Og så kan vi prøve to, vi måske ikke ved hvad er. Det kunne være den her sjovfælder her. Så er den anden i her. Så prøver vi at skrue op. Bare skrue helt op. Der skal ikke noget, og der er heller ikke noget udslag. Så det er nok et ikke-metal. Det ligner faktisk noget plastik, det her. Så det kan gøre meget god mening, at der ikke sker noget. Så kan vi også prøve med sådan en, noget, der ser lidt sjovt ud her. Skru op. Kommer ikke noget, så den er heller ikke ledende. Det må måske være noget træ, det her. Så altså på den måde kan man undersøge forskellige
materialer for at finde ud af, om de er elektrisk ledende. Og hvis de er elektrisk ledende, de har et udslag på ampermeteret, som måler strømstyrken, eller får pæren til at lyse, jamen så må det være et metal. Og hvis det ikke lyser, så er det et ikke-metal, og så virker det faktisk isolerende i stedet for. Altså det holder strømmen væk. Så det er nogle måder, man kan undersøge på, om metaller er, ja, eller materialer er metaller eller ikke-metaller.